Man arbejdede i sit eget private tøj. Der var ikke noget, der hedder arbejdstøj eller arbejdsbeklædning eller noget som helst. Sikkerhedsudstyr for den sags skyld. Det var i sit eget private tøj, og vi arbejdede jo altså i frysebåde, hvor der var minus 18, minus 20 grader nede i bunden. Ikke? Der var der ingen, og vi taler vi i 80'erne. Ikke tilbage i en mørk fortid, vel? Det er i 80'erne. Og det er der ingen, der sådan arbejdsmiljømæssigt har interesseret sig et pind for, at folk de gik og sled i frost og kulde og